Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som er den tredje og sidste i serien om 10 facts om mine heste. Og den her kommer selvfølgelig til at handle om Kasper. Og jeg undskylder lidt, hvis det er, at jeg snøvler og lyder meget hæs. Jeg har været syg i noget tid med noget feber og hoste og forkølelse. Og det har ikke været særlig fedt, så jeg har ikke rigtig kunne lave nogle videoer, hvor jeg kunne tale. Fordi jeg har haft så ondt, og jeg har ikke rigtig... Så, men jeg håber, at selvom det her lyder sådan her, at I vil kigge med i den her video, og at I vil synes om den. Okay, første fact, det er rent faktisk om Kasper, det er flere, der spørger om, det er bare sådan noget baggrundsviden, det er, hvor gammel han er. Og Kasper, han er lige fyldt 15, og han er 1,76, 1,78 høj. Lidt sjov sidenote på det her, det er, at jeg har målt ham flere gange, og alle gange har jeg målt ham til noget forskelligt. Jeg ved ikke for... om han vokser sådan op og ned i løbet af døgnet, jeg ved det ikke. Første gang jeg målte ham til, der målte jeg ham til en 80. Anden gang der målte jeg ham til en 76. Tredje gang der målte jeg ham til en 78. Og fjerde gang målte jeg ham til en 77. Så nu ser jeg bare 76-78 deromkring. Også så er det forhåbentlig rigtigt. Der er også mange der spørger, hvilken race Kasper han er. Og ærligt talt, Kasper han er en blanding, eller en lille rundkørsel som jeg kalder. Der menes at være noget holstener i ham, netop på morsiden, fordi moren vist var holstener, men faktisk blev moren importeret til Danmark, og der var hun allerede i foden med Kasper. Men faren er, det er der ikke rigtig nogen, der ved. Jeg har fået at vide, at jeg købte ham, at jeg kunne få taget en blodprøve, for at få vist, hvilken stamtavle og hvilken race han er. Men igen, hvad skal jeg bruge det til? Jeg rider ikke lige frem på hans stamtavle, og for mig er det sådan set lige meget, hvem han er efter, bare jeg er glad for ham, så det synes jeg ikke rigtig var nødvendigt. Okay, fact 2, den er faktisk også sådan lidt sjov, fordi at dengang det var, at jeg skulle kigge på Kasper, der havde jeg faktisk set ham i flere måneder. Eller det passer ikke, jeg har set hans annonce på nettet i flere måneder. Og havde faktisk tænkt, okay, godt når han står ikke særlig langt fra mig, skal jeg til at se ham eller noget, men hver eneste gang jeg havde sådan lidt, nej, hvis han er sådan en rigtig dygtig springhest og sådan noget, så er han nok alt for vild til mig. Så jeg var sådan lidt, jeg blev med sådan at holde afstand, selvom jeg har set hans annonce, selvom han var meget tæt på, så tænkte jeg, det er altså ikke en hest for mig, fordi... De der gode springheste, de har en tendens til at have virkelig meget tænding, eller være lidt varm i hovedet. Ikke for at genere nogen med hensyn til det, men jeg er en kylling, så jeg skal gerne have en rolig hest. Så derfor tænkte jeg, okay, han var nok ikke noget. Det var faktisk min veninde, min bedste veninde, der fik mig overtalt til, at jeg skulle tage og kigge på Kasper. Og det er jeg jo sådan set glad for, at jeg gjorde. Så, og jeg kan huske, når vi kørte ud, der sagde jeg, men det her, det bliver ikke noget. Jeg siger bare, at vi skal bare se den, fordi det er tæt på, og så kan vi køre hjem igen. Jeg siger allerede nu til min veninde, det er ikke noget. Og det viste så, at det helt sikkert var noget. Og Kasper, han var jo helt klart noget rigtig godt for mig, men det vidste jeg ikke på det tidspunkt. Så jeg er enormt glad for, at jeg tog ud og så ham, også selvom jeg rent faktisk i et par måneder havde planer om ikke at tage ud og se ham. Så ja, det var vist meget godt, at jeg gjorde det alligevel. Tredje fakt, det er rent faktisk med hensyn til Kasper, der er mange, der spørger om det. Kasper har gået rimelig høje klasser i spring med sine gamle rytter og også nogle andre fra den familie af. Kasper har sprunget op til MB på distriktplan. Tror ikke, han har sprunget på landsplan, men nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, for det kan jeg faktisk ikke huske med hensyn. Men han har i hvert fald sprunget rimelig højt og på rimelig høj plan. Men Kasper har kun gået som springhest. Han har aldrig reddet sådan rigtig dressur, eller han har aldrig nogensinde startet dressurstævnet. Da jeg første dag kom med dressur, sadel og gamasher, der er gamle ejer kiggede sådan her på mig. Fordi de er kun springrytter, så de synes det var meget sjovt, at jeg kom anstigende med dressur, sadel og dressur, gamasher og det hele. Og de begyndte sådan at halvgrine lidt af mig. Jeg synes faktisk, det var lidt morsomt. Fordi Kasper, han er springhest 100% igennem. Og hvor, det var også derfor, at jeg dengang i København tænkte, okay, godt nok, kan jeg håndtere det her, og kan han noget? Jeg spurgte sådan, har han reddet ture eller sådan noget? Jamen, så har det kun været sådan noget, hvor de har skridtet af til stævner og sådan noget. Så han var ikke 100% trafiksikker med hensyn til, det havde, vi i hvert fald aldrig, det havde de aldrig gjort i. De har ikke rigtig reddet ham uden sadel. Det der med, at jeg har sprunget ham uden sadel, aldrig prøvet. Det der med at ride i Cordeo, aldrig prøvet. På stranden, aldrig prøvet. Dressurstævnen, aldrig prøvet. Alle de ting der, som jeg har prøvet med ham, det er ikke noget, han har prøvet før. Og på det område er jeg sådan set lidt stolt, fordi for eksempel det der med Cordeo, det har han aldrig kunnet. Han har aldrig prøvet det, og nu kan jeg simpelthen galoppere ham rundt i Cordeo. Så det er faktisk noget, at jeg har lært ham, og noget, han har stolet nok på mig til, at det var godt for, at han ville gøre det for mig. Så på en måde, så synes jeg, at det er lidt fedt, når det er, at han kun har gået som springhest. Okay, fact nummer 4, det er rent faktisk en, som flere nok efterhånden kender lidt om Kasper. Kasper, han er altædende. Og jeg mener...
virkelig altædende. Jeg fandt ud af ved en eller anden underlig ting i sommers, da vi gik og spiste is ud i stallen, det var, at Kasper, han kan enormt godt lide kæmpelæske. Og problemet var, at Kasper, han kunne ikke finde ud af det med, at man skal spise isen, men ikke pinden. Så i starten, der åd han sådan en halv pind. Mystisk kæst. Han kan godt lide salakris, han kan godt lide cola, han kan godt lide chokoladekage. Og flødeboller er også et hit. Og kokoskager, og generelt, hvad han ikke spiser, det, han æder alt. Det eneste, jeg tror, jeg har set, om han ikke vil have, det var faktisk banan. Og det er en så underligt, for det er der flere andre hester, der kan. Men ellers så er han altædende. Jeg har endnu ikke givet ham noget, hvor han ikke rent faktisk tog imod det. Jeg ved ikke rigtig, om det er godt eller skidt, men det er sådan lidt sjov og underlig ting, at den her stand er bare overhovedet i kredsen, og han æder bare alt. Og det synes jeg sådan set er en sjov og underlig ting ved ham, men det er da godt nok, fordi så er det ikke svært at fodre på ham. Okay, fact nummer 5. Det her, det er måske også en lidt underlig fact med hensyn til det, og jeg ved ikke, om folk har lagt mærke til det på min video, men Kasper har ikke ligefrem de pæneste tænder, og specielt hans fortænder, de er lidt mystiske. Kasper har altid haft sådan nogle meget skæve, og noget af det manglede og sådan noget. Og en dag rent faktisk, hvor jeg hentede dem ind på folk, og så skulle jeg give ham hovedtår på, og jeg skulle til at lægge bidet i. Og så kigger jeg sådan nogle lille på ham, og så mangler han bare sådan et stykke af sin tand i sin ene fortand. Og jeg var bare sådan lidt, gør det noget, eller hvordan er det? Så jeg fik at vide af dyrlæger, at det ville ikke rigtig gøre noget, fordi de tykker kun med bagtand. Det er kun, når de skal bide gulerødder eller sådan et eller andet af, så bruger de fortænderen, men det... Han ser altså ret dum ud, det kan vi godt blive enige om, men der er sådan lige så mangler han sådan en halv tand, og det ser virkelig, virkelig sjovt ud. Så det er derfor, vi altid har sådan en joke om at presse hans mule op, så man kan se hans tænder, fordi det ser simpelthen så sjovt ud. Han er ikke ligefrem den kønneste med de tænder, men det er simpelthen så morsomt, at han rent faktisk sådan... ligner, som om der er sprunget sådan en bombe i munden på. Og jeg ved godt, man ikke bare grine af det, og det er lidt sundt for ham, men det er altså også rigtig sjovt at bare kigge på, når det er. Okay, næste fact, det er, at... Og jeg ved ikke engang, om det er særlig spændende eller noget, men Kasper, han er mega sur under opsadling. Og det har han været, siden jeg fik ham. Jeg ved ikke, om han har haft et eller andet engang. Som regel, så kan nogle heste bare være sure under opsadling. Det har jeg haft heste der før. Men Kasper, han synes ikke, det er særlig fedt. Han er mindre sur, når jeg spænder springsadlen, når jeg spænder dressursadlen. Men det er måske, fordi det er sådan, at jordens længde er anderledes på springsadlen, at det går helt vejen op til klapperne. Mens det er, at ved min dressur gjort der kortere, der skal jeg sådan spænde på maven af ham. Og generelt, det er ikke sådan noget, hvor han er sparker eller sådan noget, men altså, han kan godt lige finde på lige at nappe fat, hvis det er, at også hvis der er en, der kommer forbi, lige når man spænder, så skal man lige sige, pas lige på, fordi han synes ikke, det er særlig fedt. Som regel, der gør jeg det, at jeg rent faktisk sådan, tager jorden op, og så lader jeg være med at spænde den, før det er, han faktisk er klar, så han ikke er så vred, når det er, jeg spænder den, og ellers så plejer jeg at give ham en lille godbid, når det er, den er spændt, bare for at hjælpe ham lidt i hvert fald. Fakt nummer 7. Kasper, han elsker alle. Og når jeg siger det, så er det sådan lidt, hvor folk lige tænker, okay, godt nok, hvad betyder det, men Kasper, han elsker alle. Han elsker dyr, han elsker mennesker, han elsker bare alle. Og han vil gerne snakke med alle. Det er sådan med hensyn til, at han ikke rigtig kender sin egen grænse. Han ved ikke rigtig, der er en grænse, eller der burde være en grænse. Så han går sådan ind imellem folk, og så begynder han at slikke på dem, eller snuse dem, eller et eller andet. Og det samme med heste. Han er så godtroende, når det gælder heste. Jeg har gået til undervisning med hende, og hver eneste gang det var, at vi kom derind, så Kasper var sådan helt, yeah, jeg skal snakke med den hest, og hver eneste gang, så bed den ham i næsen. Hvor jeg tænker, kan du ikke huske det eller andet? For når vi kom gangen efter, så var han stadig, yeah, jeg skal stadig snakke med den, men den bed ham stadigvæk i næsen. Så det er som om, han forstår ikke rigtig en hentydning for andre heste, og det er lidt morsomt, og en tid er også lidt sødt, men nogle gange så er det sådan lidt, hvis... For eksempel, han møder folk, som ikke er hestemennesker, der kan godt sådan virkelig lidt voldsomt, fordi han er lidt grænseoverskridende med at komme i kontakt med, bare generelt, ja, lidt over det hele. Altså, han er sådan lidt både inde i hovedet og i hænder og i lommer og alt muligt. Og, altså, jeg synes jo, det er meget sjovt og meget sødt, men måske ikke lige alle, der synes, det er super fedt at have sådan en kæmpe hest, der sådan nærmest vælten ind over i. Fakt nummer 8, det her det er faktisk en rigtig sjov fakt. Da jeg købte Kasper, så stod han i 2,5 uger hos den tidligere ejer, så jeg kunne lære ham at kende. Og det var helt vildt fedt for mig, fordi at så skulle jeg ikke flytte Kasper og bare lige sådan hoppe ud i noget helt nyt. Så blev Kasper stående i gamle sted, og det gjorde mig måske mig lidt mindre nervøs. Men det sjove var faktisk, da jeg fik Kasper, og de første par gange, jeg skulle ud på ham, jeg var panisk angst. Jeg var virkelig, virkelig bange, og folk lige tænker lidt, hvorfor det? Men
når du ikke kender en hest og ikke ved, hvad grænsen er, så er det rigtig, rigtig svært at sådan vide, hvor meget du kan klare. Og generelt, Kasper er en meget, meget stor hest, og når det er, du sætter det op på Kasper, og det gjorde han også, når jeg lige fik ham, så har han det med, hvis han er frisk, så vil han trække hosen ned og fremad. Og sådan rent faktisk vise, at han gerne vil, ja, lave noget. Men for mig på det tidspunkt virkede som om han trak hovedet ned for at bukke, og jeg blev så bange. Jeg sad sådan helt, havde jeg sådan på stramme tøjler og var fuldstændig panisk. Så det er faktisk lidt sjovt, at der er sådan de første par uger, jeg havde Kasper, der var gamle ejer. Jeg var så bange hver eneste gang, jeg skulle sætte mig op på ham. Sådan lidt, nej, jeg bukker, han snider mig af. Og jeg ved godt, det måske virker helt plat nu, men jeg er en rimelig nervøs rytter. Og jeg har rimelig meget en kylling, så at sidde på en hest på den størrelse, når den begynder sådan at trække hovedet ned og frem og gå enormt stærkt, det virkede voldsomt for mig, så jeg var panisk angst. Men det er vi heldigvis kommet over. Okay, fact nummer 9, det er faktisk, at mig og Kasper gik det enormt godt for de første par måneder. Så skulle vi ride til Tikka Hestival, og selve træningen på hjemmebane gik helt vildt godt. Men da vi så skulle til at øve ude på selve stedet, så gik det virkelig galt. Jeg kendte ikke Kasper særlig godt på det tidspunkt, hvad havde jeg haft om 3 måneder eller sådan eller andet. Og jeg kendte ham ikke 100%, og jeg vidste ikke helt, hvordan jeg skulle håndtere ham. Så vi endte med at gå fuldstændig skævt af hinanden. Fordi alle synes, at Kasper er så sød og er så nem og er så rolig. Men Kasper kan altså også godt være rimelig frisk. Kasper er ikke en følsom hest med hensyn til den måde, du rider på, men Kasper er en følsom hest i hovedet. Og på det tidspunkt, der håndterede jeg situationen helt forkert. Fordi jeg blev også stresset over Tikka Hestival, at vi skulle nå det hele. Så det, at jeg blev stresset, det gjorde Kasper stresset. Så han endte med at blive sur og voldsom og løb, og han stak en gang af derude, hvor han stod bundet med trailer, og så lige pludselig smadrede han tovet, og så løb han bare rundt derude, hvor vi skulle efter ham, og det var rigtig frygteligt, og jeg var så hysterisk, jeg var så bange, og jeg var sådan helt op at køre, og det påvirkede Kasper enormt meget. Kasper, han er rigtig, rigtig sød til en vis grænse, men han er en stor hest. Det er ikke alle og enhver, der bare lige sætter sig op, og så kan man ride ham, fordi han kræver altså nogle knapper, hvor det er sådan, at det hjælper for mig, fordi jeg har lange ben. Men problemet var, at på det tidspunkt, vi skulle ud til Tikka Hestival, der var mit hoved sådan, både når jeg bliver stresset, så bliver jeg også nervøs, og jeg tæsker aldrig nogensinde min heste. Jeg slår dem stort set aldrig, medmindre det er sådan lige, at de bider eller et eller andet, så skal jeg markere. Men når jeg bliver nervøs, og jeg bliver stresset, så hæver jeg stemme meget. Jeg råber højt af min heste. Og det er selvfølgelig en grim ting at sidde her og indrømme på kamera, men det gør jeg. Jeg gider ikke være uærlig, jeg er ærlig. Jeg begynder at råbe meget af min heste. Og generelt så fungerede det slet ikke for Kasper. Det er sådan, at jeg begyndte at sådan holde mere igen og råbe af ham, og det fungerede slet ikke. Nu har jeg lært efter mange måneder med Kasper, at når det er, han bliver sådan der, det bedste du kan gøre, det er bare at ride. Det der med, at det er sådan, at du bliver hysterisk, eller at du begynder at blive panisk, eller et eller andet, det virker slet ikke på ham. Simpelthen grin af det og ride videre. Hvis det er, du kan grine af ham og grine af dig selv, også selvom du sidder i en rigtig dum situation, så virker det helt vildt, og det her det er faktisk et råd, jeg meget kan vil give videre. Det er, at hvis er du stresset, og du er nervøs, og du er panisk, grin af jer selv. Grin af hesten, fordi hesten kan opfatte, når du sidder og tænker, okay, så pynt det. Og det virker helt vildt godt på Kasper, men det har også virket på nogle af de andre heste, jeg har haft. Bare grin, og have det sjovt, fordi så kan man altid ride videre, og så bliver det hele ikke så stresset eller nervøst, og det virkede i hvert fald 100%. Okay, vi kommer til fact nummer 10, og jeg har lidt blanke øjne og sådan lidt, fordi jeg hoster og snotter meget, så det beklager jeg virkelig. Jeg har lovet at cutte det hele ud, men derfor kommer jeg lige til at se sådan noget. Men den 10. fact, det er faktisk, og jeg har faktisk blevet spurgt om det nogle gange, om jeg nogensinde er faldet af Kasper. Og ja, det kan jeg sige, det er jeg faktisk. Jeg er faldet af 3 gange. Og det var faktisk de første 3 måneder, jeg havde ham, der faldt jeg af 1 gang hver måned. Rimelig pinligt, og jeg kan huske, vi havde sådan en joke kørende med hensyn til, at, der sådan, at når der vi kom til, at jeg havde haft dem i 4 måneder, så ville jeg falde af 4. gang, at jeg skulle falde af mindst 1 gang hver måned, og det var hele tiden kun, når jeg sprang. For det meste var det faktisk, fordi jeg blev lidt overmodig, og ville have springet sat op, fordi jeg tænkte, ah, det går godt det her, det går mega fint, og det gik aldrig fint, når det er, vi kom derhen.
Fordi så bliver jeg overmodig, vi satte springen op, og når jeg så red hen til, så passede afstanden ikke. De første to gange, der nåede jeg faktisk at sætte af i springet, inden Kasper gjorde. Så når han sprang, så var jeg allerede gået af og sad faktisk på halsen af ham. Derfor blev jeg vippet af. Og fik rimelig mange blå mærker. Jeg vil sige, det er sådan, at jeg havde en krop, der var underlig regnbuefarvet, fordi den simpelthen var blå og gul og grøn og sådan noget, og det gjorde virkelig ondt. Den første gang var rigtig slemt. Det gjorde virkelig, virkelig ondt. Anden gang, der var som det var en lille smule bedre. Tredje gang, det er fantastisk, ja. Tredje gang, det var faktisk på hjemmebane, hvor da jeg også er, jeg tror, at jeg skulle prøve at springe i et spring, der var i 20, og igen så passer afstanden, ikke? Så i stedet for at springe, så vælger Kasper at dreje udenom, hvilket bare var mega godt, fordi at normalt synes jeg, det er irriterende, hvis den her stopper, men hvis han havde sprunget det her spring, så havde han nok slået begge ihjel. Men han er til gengæld også så trofast, at han faktisk springer hver gang. Men det her spring var umuligt for os at tage. Så han gik udenom, og jeg endte med at vælge direkte ned, oven i spring med hovedet først. Så der blev min ridhjelm kasseret, fordi den begyndte sådan at lave sådan en underlig knaselyd. Så den skulle jeg nok ikke ride med mere. Og så fik jeg faktisk sådan et rimelig stort sår på min album. Man kan faktisk nogle gange se, at jeg har haft sådan et, jeg har stadig sådan en lille ar fra den gang af, hvor jeg sådan faktisk blødt på selve albuen og sådan noget. Men tredje gang, der slog jeg mig faktisk ikke helt voldsomt. Jeg ved ikke, om det var fordi, at jeg var blevet smadret så voldsomt de første to gange, at det gjorde så ondt, men jeg ved det ikke. Nu skal jeg passe på med at sige, fordi jeg har ikke faldet af siden. Men når man siger det her, ikke, og jeg specielt siger det på video, så går der ikke lang tid, så lige pludselig falder jeg igen, fordi det er sådan lidt at friske skæbne. Men jo, jeg er faldet af Kasper flere gange, og det skal vi bare sige, det er nok ikke sidste gang, jeg faldt af ham. Så det var den sidste video i serien om 10 facts om min heste, og det var ikke længe. Så vil der komme en min heste igennem tiderne, en del nummer 7. Og for de fleste, der ved det, så skal jeg jo til Hingstekåring i weekenden. Og der kommer også en lille video angående det på et tidspunkt. Så jeg håber, at I vil følge med her på kanalen. Og vi ses!